Kender du det? Starter beef? Åh, ja. Vi er godt nok ved at være på den tid over, hvor vi tænker, nu skal der ske noget spændende. Nu skal vi til at have lidt vildt. Nu skal der være bøf. Well, well. Hvorfor har du et billede af Marie? Chat? My queen? Well, så er vi her igen. Og det er dem her. Kender du det? Du kender det ikke, mand. Du kender det ikke. Jeg er sådan en gammel mand som mig. Jeg er kun et par år fra min pension. Hvorfor kan jeg ikke bare få lov til at dø i fred? Nu er de her young boys. De er på mig igen, mand. Hvad sker der? Der er stort på Johnny. Deres burners are blazing. Deres choppers are burning. De er fuldstændig crazy efter mig. Jeg har hørt, de givet 100k til deres young bro. Bare for han ikke skulle sladre om, at de her to var young bro. Det hele hondo. Jo, Branko-snakken. Jeg har simpelthen fået en oversvømmelse af DM's. Min indbakke, den flyder over. Så, altså, den er helt proppet med indbakke, som var det su- Det lyder ligesom min indbakke. US-kanalen. Og det er folk, der vil se, at vi går efter struben igen. Distracts'en er åbenbart tilbage. Problemerne, de stabler sig op. De har åbenbart haft the audacity til at tilsvide mig igen. Jeg ved ikke helt, hvor det her det kommer Banker fra. Banker, hvor man. Men jeg synes helt big sikkert, at vi skal prøve at se. Big Bubba Big Buddy Benz. Hvad det er, der er gået galt her. Så er det gader her også. Okay, så de kalder mig simpelthen en skraldespand. De kalder mig skrald. Det er ligesom i den gamle video, hvor det hele startede. Den er simpelthen... Vi bliver nødt til at prøve at analysere lidt på det her. Hvad er det for en video? Så er vi tilbage med 150 versus 500 kroners video. Super. Men det er altså ikke bare en 50 versus 500 kroners video, for i dag er det altså en 50 versus 250 kroners versus 550 kroner video, som i dag er ude, og vi skal bækse en drink sammen for henholdsvis 50, og jeg er 250 og 500, så det bliver rigtig spændende. 50 versus 250 versus 500 kroner, 50 versus 250 versus 500 kroner, 50 versus 250 versus 500 kroner. Det tror jeg på. Det bliver simpelthen en kæmpe fest at finde ud af, om man kan købe noget at spise for både 50 og 100 og 200, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er selvfølgelig rystet over, at de er efter mig igen. Og jeg tænker umiddelbart, at den eneste, the one and only, som kan hjælpe mig ud af den her situation, hvis jeg både skal have placed the bait og the trap, det er selvfølgelig ham her. Jeg må simpelthen række ud og høre, om ikke han vil hjælpe mig lidt. The one and only, IQ Mellepop, a.k.a. MC Lille Peter Edderkop. Det var ham, der gjorde det sidste gang. The mastermind, som havde mig helt ned i knæ efter et voldsomt diss track. I husker det alle sammen. Det klarer dig ikke at være så sikker på dig selv, John. Det er første fejl. Bare fordi du kan lidt freestyle, er du ikke nogen 8 mile. Og han ramte den bare lige. Jeg savner diss-track-tiderne. I røven der. Altså bare fordi jeg kan... Det var virkelig YouTube Prime dengang. Freestyle er jeg jo ikke nogen 8 mile road i Detroit. Han har ret. Altså hvad er freestyle? Det er rap, det er rim. Det er jo ikke en vej. Altså 8 mile, hvad er den lavet af? Asfalt. Biler kører på den. Kører biler på mig. Nej. Bare fordi jeg... Lav diss-track mod Johnny. Det er der ikke nogen grund til. Jeg kunne lakken svine om til, hvor fucking dårlig han er til Modern Warfare, man. Fucking console-andy. No cap. Jeg kan godt finde ud at spille World of Warcraft. Men ikke cut. Der er en pubi. Så er det sagt. Det står jeg ved. Det er ikke diss, det er bare fakta. Jeg har jo ikke nogen vej. Hvorfor er Maria Watson bag dig? Hvem er jeg har sat hende der? Hvem er jeg har købt Maria Watson-plakater og sat den her? Har jeg vejstriber på mig? Nej. Så den ramte selvfølgelig rigtig hårdt, dengang han langt ud efter mig der. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske, efter tak for de det langt ud efter mig igen. Jeg synes absolut ikke, jeg har fortjent det. Jeg synes, det er meget synd for mig. Jeg synes, alle skal have sympati for mig. Det er altid mig, der er den gode i fortællingen selvfølgelig. Så skal vi til det her. Jeg er helt enig med Nonny. Manden, han er ny, han er nottet, og han har en ekstraning op for tiden. Måske, han skal bare på indregningen. Lydet er nukket bagved ham. Og, ja. Han har lavet utallige videoer på sin reaktionskanal, hvor han sidder og siger, dårligt nyt, jeg er ny, mangler ikke det her, modmydeligt og skønt. Manden han er syg, og I skal lade være med at drille ham lige nu. Du sparker heller ikke til en mand, der allerede ligger ned. Han skal lige have lov til at rejse ham, ikke? Frederik Trudslev her, han skifter simpelthen karriere. Han springer ud. Der vil jeg bare lige sige, så jeg hører, der skal I lige tage sammen. I kan ikke blive ved med at kose op på det her. Jeg kan ikke blive ved med at få clout på, at han springer ud. Det er fandme unfair for os andre. Altså, han kan ikke blive ved med at gøre det til en ting, at han springer ud. Hvad med os andre, som er heteroseksuelle? Jeg kan ikke lave en event ud af, nu er jeg heteroseksuel stadigvæk. Ja, det er jo snyd for os andre. Jo, det kan man godt. Det der, man som heteroseksuel, man laver en announcement, at man har fået en ny kæreste.
Det er der nogen YouTubers, der har gjort sådan 5 gange, du ved. Så det bliver man bare ved med at lave. Jeg kan ikke blive ved med at sige, at han springer ud. Det har been there, done that. Ikke? Når han springer ud som skuespiller. Okay, helt sikkert. Han springer altså ud som skuespiller nu. Frederik Truslev. Lad os prøve at se, hvad han siger her. Okay, så for sandt. Okay, jeg har set video med Faith. Play på videoen, så kommer der simpelthen lige en reklame her. Okay, helt sikkert. Så jeg hører, de har regnet den ud. Men vi lige ramte dobbeltreklamen her efter, man tror. Frederik Truslev er inviteret til Danish Music Award. Og jeg har ikke fået nogen envy. Mate, jeg har lavet en forundersang. ikke at den er særlig god, men altså. Hallo, jeg har flere streams på Spotify, end han har. Hvad fuck har Frederik Truslev med musik at gøre? Trykket play på. Jeg havde lige set reklamer. Okay, got it. Lad os prøve at se, hvad vi så. Det går godt. Så? Hvad forventer du der i aften? Jeg forventer, at der bliver uddelt nogle priser. Så han blev spurgt til... Wow. Den havde jeg ikke set komme. En prisuddeling, hvad han forventer, og det er så, at der bliver uddelt nogle priser. Så det bliver han nok ikke cancelled for, kan man sige. Det er en rimelig lever på Stejs Rasmus Sebak udtalelse. Jeg forventer, at der bliver delt nogle priser ud til en prisuddeling. Så han har simpelthen tænkt sig at blive skuespiller nu. Jeg har ikke andet end... en simpelthen god ting at sige om ham. Altså jeg håber at det kommer til at lykkes. Jeg ved ikke om der skal laves en centervagten 2 eller hvad det er han ligesom ligger i kakkelovnen til her. Det kunne jo godt være sådan noget. Sådan noget den du har han måske var med i. Han er i hvert fald skuespiller nu. Jeg ved så ikke om det er fordi at hvis man takker ja til noget på DR, at så kan man kalde sig selv skuespiller. Altså så kan spørge Kasper, eller man jo også kalde sig selv skuespiller efter de har jogget rundt i de der ultraserier. Men i hvert fald held og lykke skal det lyde herfra til ham. Ej, det er mere næsten. Hvis der er nogen, der er skuespiller på dansk YouTube, så er det vel at spørge Kasper. Hele hans karakter er jo skuespil. Så det vil jeg godt argumentere for, at der spørger Kasper måske nok lidt mere under den titel. Hvis det er det, som det rent faktisk ender med. En ting, vi også lige bliver nødt til at vende, det er ikke passe. Den her. Elon Musk, han er nu ude at sige, at... Hvad siger han i den der se-hør-artiklen? I flere år har Frederik Truslev været blandt de helt store på dansk YouTube, ligesom han også er en eller anden førende influencer, men den 22-årige stjerne hviler ikke på laurbærrene. At det ikke klunkerne. Jeg går og bruger min tid på arbejde, fortæller Truslev til Se og Hør, da vi går og møder ham på den røde løbe til DMA. Samtidig kan Frederik Ausland have fået den helt store drøm opfyldt. Han har nemlig fået job som skuespiller. Med til at filme nogle serier, som jeg kommer til at være med i til næste år, jubler han. Jeg skal betyde, at det ikke er Frederik er færdig med YouTube, men er lykkelig over for muligheden for at med i flere tv-serier. Altså, jeg er ikke stoppet til Frederik Truslev, tror jeg. Jo. Karriere skal betyde, at du naturligvis ikke, at Frederik er færdig med at lave YouTube. Det ser sådan ud. What the fuck? Jeg synes, det er så dumt, folk, der laver ting og er blevet store på ting, at man sådan lidt skifter så meget væk fra det. Sådan, hvis du starter ud som YouTuber, det er jo fair nok, at du gerne vil nogle andre ting med dit liv, men det er sådan, jeg synes bare, det er lidt halvvattet, at man laver YouTube-videoer, som er indhold, folk de har nyt, folk de har set med, folk de har grint, de har grædt, de har haft det nice. Så sletter man alt det bare for at blive førende på Instagram. Der er ikke folk, der gider se dig sidde og spise fucking boller på en café. Der er ikke folk, der ikke gider se dig bagfra, fordi du går ned ad Kongens Have. Fuck nu alt det der. Det er det mest ligegyldigt polerede lorteindhold i verden. Det er fint nok at have en Instagram. Jeg har også selv Instagram. Men man skal sgu da have... Altså, det er jo bare supplerende indhold. Og kun have sin Instagram. Det er lorteindhold. Du skal da have noget suppleret. Altså, det er jo supplerende indhold. Det er for man også kan følge med lidt med ekstra med jo. Lad os sige, jeg er ude op til YouTube-videoer. Jeg er ude og lave livestream. Så kan jeg lige lægge et Instagram-post op. Så I andre også lige kan følge med, hvis I nu lige har haft en travl dag, hvor I ikke lige følger med på stream eller noget andet. Så er det lige sådan et sted, man lige kan recap, du ved. Men når man bare bruger det som main media, det synes jeg, er synd. Jeg kender der rigtig mange veninder og alle mulige andre, der synes, du ved, Frederik Truslev har lavet nogle fucking fede videoer og sådan noget tilbage i tiden. Og det er sjovt over dem. Så har bare slettet det hele. Det er fuldstændig åndssvagt. Altså, det var her, Frederik Truslev startede, men man skal ikke slet sin fortid. Det er fuldstændig åndssvagt. Det er egentlig slet ikke, han var helt droppet på YouTube, men han har selvfølgelig ikke uploadet i lang tid. Tjener altså ikke bare penge på at lave reklamer for Naked og Zalando og alt sådan noget. Men han er lykkelig over for mulighed for at medvirke i flere tv-serier. Det er dejligt. Jeg har gerne vildt det i lang tid, nu er der endelig kommet lidt i gang. Skal du væbne dig en smule til mod, hvis du kan lade til den danske YouTuber i aktion? Han fortæller nemlig, at han ikke må afsløre særlig meget om de kommende tv-serier med ham på rollelisten. Truslev forklarer dig, at det kan ses i starten næste år. Det er på DR, jeg tror, det er det, jeg må sige. Bare de der DR-serier der, så er det bare det der ultra noget. At free speech, det skal ikke længere helt være free speech. Det skal være $8 speech, efter han har overtaget Twitter. Han vil simpelthen have, at det skal koste $8 at have Twitter Blue og have det her lille checkmark. Jeg ved ikke, om det i forvejen overhovedet var cool at have det, men nu skal man altså betale for at have det, og selvfølgelig... Shit, du ved i dag. jeg tror ærligt snak, ikke? Og det er fordi, at... det er fordi billedrammen her, det er fordi mit kamera fokuserer på Marie. Og så tror den, at det er den, den skal fokusere på. Jeg tror, det er derfor. Ikke særlig smart. Jack er bleg også i dag. Jeg er ikke bleg. Se, nu er det meget bedre. Kalder byen på en jødedag. Jeg skal ikke i byen, jeg stopper med dig ikke.
Det tæller ikke. Det er næsøl. Og der er en lille smule features med. Folk, de er fuldstændig rasende. Fordi at han køber... Det smager så lort. Hvad fuck mener du? Nisse, den her nisseøl her, hvidølen her, den er sat med god. Fuck, den er foderen, mand. Kæft, jeg lapper det lige i mig. Køb Twitter for at gøre det til et free speech sted, ytringsfrihed, alt det her, og nu vil han så monetize det og gøre, som man rent faktisk skal betale for at have ytringsfrihed. Eller hvad fanden er det, der sker? Der er andre, der har sagt til ham, han burde gøre sådan, at man i stedet skulle betale $8 for hver gang, man droppede N-ordet på Twitter. Det er altså ret sjovt. Jeg synes, altså man kan også sige, at man skulle betale $8 hver gang, man skrev ratio under et tweet. Jeg dag, der fejrer man legit bare en øl, der smager pis. Altså jeg er enig med, at julebryggen, det er ikke fordi, den smager sådan afsindig godt. Der er bare stærkere, så du får mere øl for pengene. Men den der, den smager godt. Det er også rimelig hurtigt, at jeg kunne skrabe nogle hisse i summer penge. Den her, den er bare fyldt med sukker, og det er næsten bare en sodavand. Igen. Så tror jeg, han det er sådan en ølvision af en sportscola. Monetize Twitter sådan rimelig fornuftigt. En sidste ting, jeg faktisk lige vil sige omkring, kender du det? Jeg tror, jeg har den lige her, fordi der var nemlig nogen, altså nu ved jeg godt, de snakker om min karriere, den er lort, men jeg så, at Se og Hør havde lavet en efterlysning faktisk om, altså på deres karriere. I kan se her, der er Frederik også. Han skifter karriere, men kender du det? Det har så lavet en eftersøgning på deres karriere, og her er den. Klar opfordring, led i skraldespande og i haver. Så der må jeg så lige skrive en besked ind til Se og Hør, om, altså hvis I spotter, kender du det karriere, så er det altså bare med at skrive ind. Men start med at lede i skraldespandene. Og så selvfølgelig lige den sidste. Altså den vigtigste ting. Du streger under resultatet. Du burde ikke deltage i No Nut November. Du burde gøre det modsatte. Du burde få din squirrel on og bare nut den hele dag. Altså gå fuldstændig Nutella nødcreme på den. Du burde bare nut alt det, du overhovedet kunne. Altså indtil de indlægger dig, fordi du er nut job, du er nut case. Har du det, Elon Musk har tænkt sig at gøre på Twitter? Ja, han har tænkt sig at monetize det på en anden sjov måde. Super Mario Galaxy. Gud og Rose tager hinandens Instagram-profiler. Gud og